Entreprenør Jens H. Hansen hører hjemme på Sydsjælland. Virksomheden har ligget her siden 1993 og har altid haft som målsætning at levere et godt og professionelt håndværksmæssigt stykke arbejde. Vores primære arbejdsområder ligger inden for belægning, nyanlæg og pleje, kloak, bygningssager og nedrivning. Hos Jens H. Hansen har vi sat os en række klare målsætninger, der skal bevare og styrke en god og økonomisk sund virksomhed. Vi vil udføre et gedigent stykke arbejde for vores kunder. Et stykke arbejde af høj kvalitet. Vi tilstræber en optimal god kundeservice blandt andet gennem 100% ærlig forretningsførelse. Og så bestræber vi os på at fastholde en dygtig medarbejderstab, der kan være med til at præge virksomhedens udvikling. Jens H. Hansen udfører alle former for arbejde inden for haveanlæg og etablering eller renovering af grønne arealer samt gårdanlæg for både private og offentlige institutioner. Vedligeholdelse af beplantningen i gårdanlæg samt andre grønne arealer. Jens H. Hansen udfører også vognmandsvirksomhed såsom container- og kran-grabkørsel. Som autoriseret kloakmestervirksomhed udfører vi kloakopgaver for private og offentlige bygherrer. Jens H. Hansen står for nedrivning af forskellige projekter, såsom rydning af byggegrunde, nedrivning af bygninger og rydning af gårdarealer samt indvendig nedrivning. Vi udfører også miljøsager, såsom jordforurening ved olieudslip og andet. Vi sørger for, at den forurenede jord bliver kørt til deponi i henhold til de gældende regler. Entreprenør Jens H. Hansen, en pålidelig samarbejdspartner til dit næste projekt.